en Twixie cheeseburger. Med salsasauce. Jeg skal have en lille jordbærshake. Og en cheese top. Du kan ikke få en lille på det. Hvad? Tag en lille. Tænk, hvis du snapper. Hvis du snapper og siger, snak dårligt. Er du kattegård? Ja, hvor det. Og hold masken. Prøv at give os en lille forsmag. Goddag! Jeg vil gerne have en... Eller det. Ja, okay. Du skal ikke flække i. Nej, men du skal heller ikke. Jeg kan jo aldrig. Rul tilbage, Via. Jeg kan ikke, ellers skal jeg ikke nå bag. Bare stop med at filme nu. Og så bare pause den. Du skal have en... cheeseburger. Ja. 2 cheeseburger. 2 cheeseburger. Ja, en hust. Ja. Det kan man ikke også tage op for dig. Goddag! Jeg skal have en chili cheese tops pose. Jeg skal have en chili cheese top pose. Og så en cheeseburger. En cheeseburger, siger du? Yes. Og så en Twixies. Og en Twixie. Med ekstra karamel. Med hvad hedder det? Ekstra meget sovs i. Nej, ekstra karamel. Ekstra karamelsovs i. Yes. Og den ene cheeseburger skal være med salsa-sauce. Hvad for cheeseburger med, sagde du? Salsa-sauce. Salsa-sovs. Ja, og den anden skal bare være normal. Ja, var det kun én cheeseburger, du sagde? 2. 2. Og den ene skulle være med salsa-sovs. Ja. Ja. Og så skal jeg have 2 chili cheese tops. 1, undskyld mig. Hallo? Hallo? Hey! Hvad sker der? Kan du ikke bare lige køre frem til det første linje, og du kan komme der frem? Undskyld. Ja, hvis du bare kører videre frem til det første linje, så der er plads til dig. Jo. Ja, tak skal du have. Men vi er ikke færdige. Færdig. Jeg rykker ned til pausen. Nej. Eller. Jeg tror chefen Det kom. tror jeg mig. Hørte du de flækker i? Hej. Hej. Hvad var det, jeg sad om før og bestilte? Og råbte helt vildt træls. Det var mig. Kan du ikke lade være med det? Jo. Det går lige, når vi går øresnegl, der er en idé. Det er simpelthen de ørerne af det. Det må du undskylde. En McFlurry med Twix og ekstra karamel i den. Ja. Ja. Så skal du have 2 cheeseburger, en skal være med salsauce, så oven i alt det andet. Ja. Ja. Og 2 gange til cheese-tops. Nej, 1. 1. Og kan vi bede om en milkshake? Ja, hvad for Bare en? en mellem jordbær og en lille jordbær. En mellemjordbær og en lille jordbær. Ja, tak. Ja. Det var det. Så det er 96 til 18. Ja. Eller, det var der ikke. Ting med. Nej, tak. Jo. Den går den. Tak. Jeg får du løb til mig,